أهلا بيكم فوضويات تيوب. هنا مفيش هدوء، مفيش نوم، هنا طاقة، ضحك وجنون. ما تنساش لايكك وسبسكرايبك عشان يوصلك مننا كل فيديوهات الكوميديا والتشويق المتنوع. ويلا بينا. Den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en jæne presset halsdød derovre. Gør det det? Nå. Ja. Okay. Ligger og bevæger sig hen. Ja, det var det. Nå, den er over. Nå, den er. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Den halvt noget, den tåle mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Hvorfor fanden den kunne bare med den og den løbe? Jeg kan da lige se på det. Nej. Hvorfor skal de heller... De skal da bare gå væk. De opsøger det jo selv. Skal nu være lige ud af det. Nu bliver den nakket. Væk, og den er væk. Nej, hvor har det dårligt. Den jagter den her. Ja. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her nu. Nej, den ligger og stiger. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke sjovt. Det synes jeg er voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der bydyr. Men de opsøger jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang byttedyr her. De hører sig selv til det. Nej, men det er jo stjålet hans. Det er stjålet tilbage til. Nej. Den løber hen til den ene gang, og gør det flyde. Det skal ikke. Tager den der. Men det kommer til at tage flere på løben. Det kommer til at være flere. Men det er da mærkeligt, de ikke kan. Det var det. Ja, det synes jeg kan jeg bruge helt godt. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det.
Det er som om de nærmest jagtede lykke, som om, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Altså, hvor er det jo ikke? Eller de opdagede den, at den er død. Ja. Ligesom den viser den. Det er bare se her. Nu er der ikke noget pointe med det. Man tager billeder af det der. Og det tager du billede med dine egne? Nej, jeg trykker. Han er der, vi kigger. Nej. Det er også nok for mig. Ja, kigger den over. Alle de der, vi kigger den her ned i det der.